Er den lige betalt lejligheden? True. Refund, please. Ej, det var sjovt. Hvis du har læst træneren, så kan du ikke refund. Så det var fucking ærgerligt. Det var sjovt. Det var cringe. Jeg tror bare, jeg går nu. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg skal gå hen. Refund på weeks. True. Hvad fuck er det for et vaffeljær? 2 minutter tilbage af hype train. Consent. Bro, går også døren og tilbage. Så jeg vil godt lige sige, at døren er fucking tæt på. Så den er jo ikke engang langt væk. Halvdagen? Hvad har du gjort dig fra, ja? Velkommen til. Det er det, jeg mener. Jamen, det har altså været 8 kvadratmeter, tror jeg. Det er jo ikke særlig stort. Hun vasker op. Nå. Hvordan går det? Jeg elsker alt muligt old. Rare se Emil i en chat. True. True. Går flot. Det går flot. Det er godt at høre. Hvornår skal jeg komme? Laura, kan vi ikke lige snakke om det i morgen? Den 19 klokken hvad? Altså, snakker du ikke også om, du kan komme den 19. hele dagen? Eller den 15. hele dagen? Uge 48, hvad sker der i uge 48? Vis lige chatten min pizza. Spundermand. Han har fri der. Han tror, han skal med. Hej Helgen. Har fri hele uge 48. Så for hunden, mand. Jamen, han må da godt lige komme tilbage. De ser faktisk fucking gode ud. Spundermand, du spiller lige 4 meter. What the fuck? De ser faktisk fucking gode ud. Er de frysepizzaer? Det er Antons pizzaer, jeg lige skulle vise. What the fuck? Hvad sker der? Hvad? Ja tak. Sig tak. Jeg har lige sagt tak. What? Det lever stadig. Ja, Lupo. Det lever stadig. Så Lupo. Jeg troede reelt ikke på dig, Lupo. Lupo. Tak for sidste Spundermand. Tak for at holde det her i fucking live. Du har holdt det fucking live. Smider 5 mere. Gutterne. Vi tager til level 9. Det gør I kraftedeme. Og det gør I bare. I har for mange penge. Fucking enig, Laura. I har alt for fucking mange penge. Jeg ved ikke, hvad I laver. Level 10 incoming. Kan vi nå til level fucking 10? Mikkel smed også op. Ja, hvad fanden? Hvad arbejder som? Og hvor kan jeg anse med venlighed til unemployed doctor dagpenge? Hvad siger du? Smid 10. Eller guner. Lupo, det gør jeg ikke. Tak for helvede, gutterne. De er overlæge. Altså, jeg tror, jeg ved, Lupo er i gang med at fucking studere. Lupo, jeg ved ikke, hvor du har de der penge fra. Du har fuldtidsarbejde, lever på SU, præcis. Bare få fingeren ud, dørene står åbne. Eller så kan du tage til Superbrusen. Men skinstep i Supersonic i dag. Det skal fejres. Det skal fejres. Hvorfor vil du ikke til Superbrusen? Skal ikke arbejde med Magnus, det tror jeg. Jessen, din nar. Nar. Dagpenge, Superbrusen. What, Kai? Lupo. Hvad fuck, Lupo? Hvorfor? Nu er Jessen så op igen. Altså, man kan altid finde fleece true. Gutterne.
Fucking holy moly. Fucking crazy daisy. 200 incoming. 250 jeg ikke må spille Fortnite i en uge. Der er lige kommet... Nej. Tak Lupo. Tak Sputtermand. Hvad fuck 20? Hvad fuck? Magnus, hvad laver du? Magnus? What the fuck, Magnus? Tak for sub, så behøver Leo ikke frustrere sig i november. Nej, det sørger jeg eddermad for. Nu holder det. Blizzard siger, at den er alert. Patrick, den er fucking fed. Ny rekord. Ja, på Hype Train niveau 12. What the fuck? Når du havde en ellers broad. True, Lupo. Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Der er ikke nogen, der... Ja. Magnus, jeg troede selv, du sagde, var broke. Vi rammer level 40. Kan vi ramme level 40? Kan vi ramme level fucking... Er du broke? Er du der? Gutterne, fuck, I er fucking nice. Manden røven fuld af penge. Ja, han har sådan, jeg er bare fucking broke. Men det er sådan normalt. Måske. Leerton. No balls. I smider 10. Begge to. Jeg smider 20. Hvem tør? Sabaton incoming. Jamen, jeg ved bare, der er en eller anden 10 subs, for jeg ikke spiller for det nu. Det kan I ikke gøre for mig. Der er lige kommet en ny sæson. Det kan I ikke gøre. Jo, I kan. Nej. Der er lige kommet en ny sæson. Gør det. Laura, så kan du ikke spille med mig. Og så bliver du sur på mig, fordi du kan spille med mig. Laura smid dem selv, lille guna. Nej. Sputtermand. Fucking tak for 10. Jeg laver donate subs. Du kan godt. Sputtermand, Laura Jackstyle in disguise. Sputtermand, hvad fuck er det? Altså, jeg fatter ikke, hvad der fucking foregår. Jeg er glad for, at jeg er alene hjemme, for jeg fucking råber. Ingen Fortnite til dig. Sputtermand, det er det eneste spil, jeg kan finde ud af. Jeg har virkelig ikke spillet noget spil i dag, fordi Fortnite har været nede. Hvorfor er der lige pludselig penge? Snitgård. Pugsham. Tak for 10. Gutterne, I smider fucking penge til højre og venstre. Jeg ved godt, det er den 1. november. Men gem noget til slutningen af måneden. Det kunne du finde ud af. Jeg kan ikke finde ud af nogen spil. Altså, jeg har lige fucking refundet et spil. Har masser. Kom med dem. Hvad er det? Altså, jeg... Crazy er snart smidt 100 giftet. Sputtermand, første gang jeg er inde på den her stream. Præcis. Jeg var sådan, det er første gang jeg ser dig herinde. Du er skør. Sorry, det er ment med kærlighed. Jeg synes du er skør. Jeg synes det er crazy. Jeg synes det er aggressivt. Jeg synes det er voldsomt. Ja. Flad ord. Hvad har Senderton på os? Jeg er en kvinde. Præcis. Har lige så 300 kroner i subs. Der er ikke nogen pølsehorn til Magnus de næste par måneder. De næste 10 dage. Desværre. Der må lave rugbrød. Ej, gutterne, I er for skøre. Snowy. Hvad er det, du laver? Snowy. Tak. Snowy, hvad fuck? Subsud mig. Jamen. Fuck. What the fuck? Det kan du... Nej, hvad fuck er de laver? Sputter man med 20? Hvad fuck? Hvis man ikke har sub herinde nu. Du kan ikke begynde at smide 10 mere.
Hvad er det for en konkurrence I gang med? Hvad er det virkelig for en konkurrence I gang med? Skulle lige på 100, what the fuck? Jamen tak for 100 subs første gang du er her. Level 15. Hvad fuck? Hvad fuck? Hvorfor? Fucking tak. Jamen, tak for sub. Jeg er i chok. Jeg er i chok. Nå, hvad skal vi? Nej, jeg skal lave gyserspil. Jeg må ikke spille Fortnite i en uge, og jeg skal lave gyserspil. Hvad fuck er det, I gør? Altså... Fuck. Nej, det skal vi ikke, for det har jeg ikke tid til. Der lige kommer en ny sæson, præcis. Hvorfor? Nej, for det bliver ikke i dag. Det bliver ikke gjort i dag. Tænker du tager drinks i byen næste gang, du giver drink? Sig alt går på fuldtid, gutterne. Hvorfor? Hvorfor fuck? Ja. Gutterne fucking tak. Hej Freja. Hvis vi rammer nu, ringer du syg på arbejde. Jeg skal ringe inden klokken 2. Nej, det gør jeg ikke. De ved godt, jeg kommer. Altså, nej, Lupo, nej. Nej. Hej Freja. Hvad mener du til? Jeg vifter min... Du giver bajer næste gang vi ses. Det er en aftale, Magnus. Det er eddermame min aftale. Hvad? Jeg ved ikke, hvad fuck I laver. Jessen! Hvad fuck? Jessen, hvad fuck? Tak for... Nå, det er fucking lige meget at have sub goals. Det er fucking lige meget. Hvad fuck, Jessen? Fuck min anden plads, ja, den er gone. Hvad fuck? Jeg blev hidkaldt på subs. Jamen, hvem fuck blev ikke hidkaldt på subs? Jessen, hvad? What the fuck? Jeg er fucking ryster. Gutterne, jeg skal i seng. Jeg har givet et sublænder, og du er fucking god. Jeg er fucking ryster. Hvad sker der lige med? Man ved bare, når Jessen skriver, at han skal på PC. Nej, Wild, for jeg skal bare... Hvad fuck er det i mit liv? Jeg skal nok... Fuck, gutterne. I er seriøst fucking skøre. Og det mener jeg med... Det sagde jeg også, hvad det mener jeg med fucking al kærlighed. Fuck, I er skøre. Jeg ved ikke, hvor fuck I vil give subs. Sorry. Halvgren, det der er meningen. Jeg skal have en ordentlig mic. Fordi du passer på mig i brosen, da jeg var new. Hvor du cute, Magnus. Hvad sker der dog herinde? Jeg ved ikke, jeg får subs, og jeg begynder at græde. Hvorfor skal jeg være alene hjemme og sådan noget der? Har du fået subs?
fuck, mand. Nej, der skal ikke være dono. Altså, fuck. Fuck, mand. I er virkelig skøre. I nice. Hvorfor fuck sidder jeg rigtig fedt? Jeg ringer til ham bagefter. Hvorfor fuck sidder jeg med 70 viewers? Jeg kommer ind på stream, og der er blevet smidt 200 subs. Tak, du er også nice. Freja, det er der ikke nogen, der skal. Der skal ikke. Jeg har ikke fået sub, kan vi lige give ham? Jeg prøver lige at få vejret. Det er sindssygt. Gitless Gad på til Imagine. Tak for follow. Og du har fucking... Jeg drømmer også om et sub. Hej Mia. Wow. Hej Mia, hej Lupo. Nej, Lupo. Nej, Snowy. Please. Jeg kan ikke. Snowy, tak. Hvad fuck? Så er der råd til lurpakke i stedet for at smøre bare. Hvorfor græder hun? Fordi jeg er fucking chok. Gutterne, fucking Hype Train er slut med fucking 425 subs. Hvad fuck? I seriøst, I er fucking søde. Det er fucking sindssygt. Og velkommen til alle dem, der har fået subs. Og velkommen til alle, der er her. Sorry, jeg græder. Jeg er i fucking chok. Jeg er bare i chok, okay? Fuck, man. FaceTime chatters med sub. Ja, præcis. Nu er der allerede nok til næste husleje. Jeg elsker Lea. Laura, du har ikke lavet et account, der hedder jeg elsker Lea. Laura. Har du det? Nej, det var bare... Det er ikke min. You sure about that? You sure about that? 100 p. elsker os. Gutterne, I er fucking sindssyge. Laura kunne finde på det. Fucking Snowy, du er Snowy, dejlig mand, Jessen, fucking tak. Kommer Laura ikke også på kanalen mere næste uge, hvor du ikke... Du gør hun nok... Hvad skal der lige her? Jeg har lige fået 400 subs. Sputter, mand. Fucking første gang du er herinde. Det er ikke crazy, du smider så mange subs. Og så mange... så mange bits. Lupo. Hvad fanden? Så kan du betale din husleje. Ja. Sputter, jeg er fucking glad for alt det, du har givet allerede. For fuck, jeg er rød i ansigtet nu, ved. Jeg ryster. Hvis du gik i seng for en time siden. Jamen, så kom Anton, og så jeg ville godt snakke med Anton. Eller sådan, høre fra ham. Hvad gav de alt for fucking mange subs? Nej, Snowy. Du kan ikke blive fucking med. Det betaler at holde sig vågen. Nu beder jeg også lige bad. Fucking godt bad, Jessen. Altså, det er Antons skyld. Det er Antons skyld, jeg er her.
Jeg ville godt høre, hvordan han gik, så sagde han, jeg går snart, så jeg sådan, okay, så jeg kan godt gå off. Snowy, tak for 10 igen. Fucking 671. 671 er også fucking skudekald. Fucking ja. It's so good. Spuddermand, det der kan du ikke gøre. Jeg Spuddermand og lige ramme 1000 kroner og sige tillykke med subs. Fuck, man. Kold. Fucking kold. Det kan jeg ikke tage på skulder. Hvilket nummer du er DK nu, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan man tjekker det. What no way, det håber som du reagerer sådan her, det viser mig. Sådan, giver du en vin? Det kan jeg godt, Laura. Når du må spille Fortnite igen, skal jeg vise. Skal jeg lige have lov til at være med et game? Det kan vi godt. Sorry. Jeg var i chok, også fordi min kæreste ikke er hjemme. Han er i Aalborg lige nu. Så der er fucking mange følelser, fordi jeg vil bare give ham en krammer lige nu. Fuck. Jeg ringer lige til Frederik. Jeg er så lige ned og henter ham. Giver en omgang, når vi skal drikke dag, så fuck nu af. Fuck, man. Sorry. Det kunne jo være, at man skulle tage turen til Odense. Ja. Hvis han tager den, rammer vi Vigos. Jeg skal op klokken 6 dagen efter på arbejde. Jeg har lige fået 400 subs. Jeg har lige fået 400 subs. 400 subs. Du må slet ikke begynde at græde til at starte. Jeg tror, det er dårligt. Sorry. Jeg har flere i min chat. Dejligt. Jeg har fået 1000 kroner. Ja, det gjorde jeg. Er du færdig med at streame? Nej. Nå, så streame det videre. Nej, for jeg skal op tidligt. Hvad siger du? Jeg skal op tidligt. Nå. Jamen, det er sgu en sur æg. Vi viser ind til Nick. Jamen, det så jeg skrev Laura godt. Jeg sidder bare og ryster. Snakker du med hende? Nej, jeg sidder og streamer. Hun skrev i chatten, de var hjemme hos Mikkel. I var hjemme hos ham. Ja, du skal så smitte et opkald til hende. Hvorfor? Jeg tror, hun ville sove. Det bliver svært lige nu. Åh. Ja, det er sgu da... Vi er sgu da 12.000 eller sådan noget. Ja. Jeg sidder med 60 C'er. Jeg ved ikke, hvad fuck der foregår. Sådan. Nå, jeg har lige fået en mail, om jeg har fået et sub. Jeg har fået en mail, jeg har fået et sub. Nu kommer for ret. Så jeg sidder med 72. Nå, tillykke. Jeg sidder bare og ryster. Jeg sidder bare og ryster. Fuck, man. Jeg vil bare ringe, for jeg kunne ikke. Hils. Hej. Det er fair nok. Nu snakker vi. Snitgår 6-7. Så chat, hvem der har givet Frederik sub? Shout out. Hvorfor græder hun? Fordi, det ved jeg ikke. Jeg ryster. Fuck, man.
Tak, Snitgård. Jo, Futte. Velkommen til. Jeg... Fordi hun ikke kan spille Fortnite i... Ja, Kai, jeg kan ikke spille Fortnite i 7 dage. Jeg skal spille gyserspil. Jeg skal lave hjemmelavet sushi, og der kommer et 24 timers. Jeg sværger, min pizza har lige ædt huden i overmunden. Det er pis. Fuck. Skal man spise lidt langsommere? Du behøver ikke arbejde med den her støtte her. Pas. Sov på stream. Nej. 12 timer stream. Nej, Patrick, det bliver ikke i dag. Det bliver ikke i dag. Karrieren starter nu, brors. Bro, hun er ikke sender jo. Altså. Græder du også, når du får løn på mækken? Nej. Jeg dropper ikke ud af uni. Stop. Fuldtid streaming coming. Og Lubo, det har det altid været. Og det har det altid været. Come on, den kvindelige vendel. Arbejder du på mækken? Det gør jeg, Jessen. Du kunne være fuldtid med mig, Laura. Jeg skal stadig have mit studie. Er det snart en græske villa, vi køber? Det er det kraftedeme, Lubo. Elko græder på mækken, hver gang hun får burger. Lea-hånd. Elko streamer i, mens Lea sover. Har du grædt? Nej. Altså, fuck, altså... Ja, altså, I 23% til ny mic. Kom så, jeg er bare med hos Laura, ikke? Er bare med hos Lea, ikke tænk. Jeg har aldrig været så stort chok i mit liv. Det må næsten være en ny mic med de subs. True. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad for en jeg skal have. Og jeg tror også Frederik, han har måske en mic-arm, jeg kan få. Og måske har han en god XLR. Ro på, kun 13-14.000. Brors, det får jeg ikke på en måned. Altså, hvis du ser min, vil du også få et chok. Hvis du køber noget Bilka, trækker jeg alt tilbage. Hvorfor? Min plan var nok at købe en Shure MV7X. Jeg skal ikke have en Yeti, Toby. Mystery i Bilka. Jeg ved ikke hvorfor. Bros. Go XLR goated. Ja, men jeg tror Frederik har en. Jeg skal ikke have en Blue Yeti, Patrick. Jeg skal ikke have en Blue Yeti. 2 måneders SU. En uge, det er for meget. Hvad snakker jeg om en uge? Så køb stedesøs. Den Jax har, jeg ved ikke hvad for en Jax. Lidl har også en mic Frank, det gør jeg ikke. De er bare hjemme hos fucking Mikkel og ser fodbold. Jeg kunne godt høre Frederik, han blev lidt bange. Jeg bare begynder at græde som det første. Jeg har også kigget på den der faktisk. Den sagde... Den der Alias Pro, ja. Den sagde Missy også, jeg skulle købe. Men det er jo en helt anden pris end hvad hedder det nu? En Shure som TV, det er jo en helt, altså det er jo 1000. Det er jo det. Gode dage er jo timelønnen. Hvad er det? Elgato Wave, den har jeg også fået at vide, jeg skulle kigge på, faktisk. Tak, Flagas. Lea, nu kan du godt lige donere til, at jeg skal tage en away-tur til i morgen. Hvor skal du hen, Kofod? Shure SM7B, Shure SM... Nej, Shure MVX 7X. Tricks tager noget af det, ja. Hvor meget Nutrix tager, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke matematik. Sidder jeg og fucking læser matematik. Nej, Kofod.
Nej. Det er jo cap. Jamen, jeg tror, det hedder en 60-40. Jeg tror, det er en 60-40. De tager, jeg tror, det er en 60-40, at jeg får 40%. Tjek eventuelt YouTube for bedste mening. Jamen, jeg har faktisk også googlet YouTube, og jeg har googlet Reddit, og jeg har spurgt jer, chatten. Ja. Og jeg har faktisk, de har alle sammen sagt, enten den der Shure MV7X, Alias, eller den der Brave 3. Og så har jeg selvfølgelig kigget i lyserød, men det er jo mig. Du Twitch selvfølgelig ikke. Reddit. Fuck nu af. Synes du skal ind og streame OB-kamp. Nå, men Jax har jo godt været den over skærmen og stadig for god lyn. Hvis man parter det vist. Jeg tror sgu ikke. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg får. Jeg er affiliate. Det er derfor, jeg er subknap. Plus 1. Minimum, han så sådan. Det, hvis der er, så er det 60% du får. Jeg kan finde ud af det. Fuck, man. Det er 60-40 for lige at vide på sidelinjen. Og så får jeg 60 allerede. Jeg laver sjov med dumme mig. Ja, fordi jeg ikke kan finde ud af min fucking R og min W og sådan noget. Der skal bare streame, så kan du se partner. Jeg skal have et gennemsnit på 75. Det er faktisk det eneste, jeg mangler på partner. Faktisk. Ja. Hun er kun 0,1 under mig. Fuck nu af, Lupo. Fuck af. Ja, du skal bare lige parte med ens portal. Ja, jeg går lige ned og spiller CS. For det kan jeg også finde ud af. Ja. Ja, men så sidder de streamer nu og sidder med 10 viewers. Den er jo heller ikke. Den er jo ikke. Ikke lyt på her patient. Man har jo ret i et eller andet. Min mave har ondt. Hvorfor? Har kontakt. Der skal du se at kaste CS kamp. Jeg fatter jo ikke noget CS. Det gjorde jeg jo. I know. Men det var også fucking sjovt jo. Min næse, mand. Fuck, mand. Og Monster. Ja, jeg vil også godt have Monster Spons. Det kunne være fucking nice. Jeg skulle til Monster Spons. Altså, my dream is fucking Monster Spons. Altså, vitterligt. Jeg tror, jeg vil græde at lede, hvis jeg fik Monster Spons nogensinde. Nej, fuck af, Ray. Altså, I er chok. Jeg er i chok. Jo. August, tak for follow. Så skal der nok vejen til partner. Min vej til partner er faktisk kun 2 streams. 6 streams på 600 dage med gennemsnit på 75. Altså det er jo alligevel, det er jo ikke bare en dag. Det er jo på en måned, skal jeg have 6 streams. Hvor jeg har gennemsnit på 75. Ja. Hun... Hvad smerter vok? Jeg betaler godt, men du skal også drikke. Ja, og jeg er fucking svagdrikker. Peter, har jeg givet? Det er en fri verden, du kan ikke fjerne konkurrence sådan der, hun er mod.
Kom nu. Weinrich? The one and only Weinrich? Tak for follow. Kom nu. LK sidder på sit svær. Det gør hun fuck fan med. Længe siden vejen. Ja. Det kunne lige tro, jeg kan. Folk er rowdy. Folk er rigtig rowdy. Det gør det ikke, hvad har der ringet til Frederik. Det er kun Skov, der får lov. Real and true. Lubo. Hvorfor græder du? Ikke det der one and only, Meining. Jo, hvorfor græder du? Jeg har lige fået 400 subs. Lidt over 400 subs. Det er outrageous skrevet, true. Meining, det var fucking lang tid siden, jeg har set dig. Det er jo derfor. Jeg har jo ikke set dit navn i fucking mange år. Jeg er lige over. Patrick, hvorfor skriver du det på den der måde? Det var tiderne, det var det sgu. Prøv lige at kontakt til Girl firma spots til stream. Rammer vi dato på Vigos? Jeg ved ikke, hvornår vi skulle lave dato på Vigos. Jeg arbejder vitterligt. Lige pt. arbejder jeg hver weekend. Jeg har arbejdet næste weekend, og så kommer Laura. Vigos med Laura. Hvad lavede du på Queen Stream? Jeg lavede gyozas. Mac and sponge. Nej. Vi har lavet gyozas, og så lavede jeg dabuki. Noget asiatisk. Dato for Norge. Jeg ved det ikke. Jeg kan lige få mig til at skrive det samme som ham. Ja. Face League på LK, når hun kommer. Face League. Det er fedt at skrive det på den måde. Fuck, man. Bro, hvad? Hot girl PvP. Nej, vi kører ikke, Lubo. Fordi det er vitterligt 24. Så rammer jeg. Det rammer jeg 600. Jeg skal nok, jeg tænker, jeg efter i dag, der planlægger jeg sgu, hvornår jeg får lavet hele min fucking subgoal. For at fikse det ud, kan vi få nogle sjove subgoals? Du kan ikke lide dem, jeg har, eller hvad? Fordi jeg skal lave dem alle sammen nu. Det havde jeg sgu ikke forestillet mig. Efter jeg havde fået de 200, at den så røg ned. Nej, de er ret wreck. Jeg kan ikke fucking udtale det. Wake. Og så kan jeg komme det burde være en command. Ja. Hun havde nogle gange en Laura Insta. Hvad der skal der stå i den? Det ved jeg ikke. Du skal snart betale topskat med alle de subs. Hvorfor forsvandt den? Det ved jeg ikke, fordi folk de gunede over den, tror jeg. Det er helt 100. Nej, jeg har slettet den igen, præcis. Sorry. Jeg er begyndt at få hovedpine. Dumme gunners. Okay, fordi fuck ja. Den hedder Pat, tror jeg. Jeg tror ikke, det hedder Patrick. Pat. Fuck. Ja, jeg ved ikke, om de er røde. Jeg har sgu ikke rettet noget i dem. Jeg ved ikke, hvem Peter er. Okay, storhedsdreng. Ja. Givet der måske en grund til, at han blev bandet. Eller timer du? Patter. Nå, der. Nej, Lubo.
Alle tiders Maja. Tak, Lubo. Tak for 5 subs. Lubo. Lidt mere. Skal vi lige køre hype chat igen? Anton, nej. Jeg skal sove. Jeg skal blive lidt snart i seng. Panduro. Tak for follow. Velkommen til. Hold. Hvad nu? Jo. Nej. Anton. Er broke, mand. Jamen, I skal ikke i gang med et hype train. Anton, tak for 100 bits. I skal ikke, altså, I har lavet smadret mine sub goals. Jeg var sådan, det når vi ikke. Vi når ikke 500. Nej, Gede, fuck nu af. Fuck nu af, Gede. Der kommer ikke fucking hot tub. Brors, gutter, jeg er stadig en overvægtig kælling. Der kommer ikke hot tub stream. Hot tub med mig i flyverdræk 20. Jeg kommer også til at sidde i flyverdræk. Er du helt 100? Nej, Gede, fordi jeg er fucking mørkeret. Jeg er fucking mørkeret. Så det kommer ikke til at ske. Nej, Reo. Fede kællinger er på mode. Helt mest ærlige streamer jeg har set. Altså jeg vil jo ikke kunne kalde mig en fucking skinny ass bitch. Ja, Laura, du kommer til at dø af varme og sidde og brokker, og du allerede har det varmt. Det ved jeg ikke, 24 timers skovstream. Mand, jeg er mørkeret. Jeg har hellere været udenfor end den mørk. Jeg er fucking bange. Og det kan godt være, at jeg lyder som en eller anden, der var fucking 10 år gammel. Men jeg er mørkeret. Jeg skal være med til gyser. Det kan vi godt finde ud af. Jeg tænker, jeg finder ud af enten nok i morgen. Vi skal finde gyserspil. Det skal vi. Jeg har Poppy Playtime. Sepp, han gav til Sepp. Tak, Sepp. Nu kan vi jo være fed på flere måder. Ja, true. Men jeg er overvægtig. Det skal være et ordentligt gyserspil. Er Poppy Playtime ikke et ordentligt gyserspil? Ja, Anton spiller det. Og jeg har åbnet det. Og jeg har sgu ikke turde at spille det. For jeg blev for bange bare i starten. Og jeg vidste heller ikke, hvordan jeg skulle komme videre. Så det var ikke derfor. Jeg siger ikke, du er tyk, men stabil selvindsigt. Det er top nøjeren, det lort. Du skal spille Visage. Hvad fuck er det? Jeg skal også spille det med nogen, for der er no way, jeg sidder alene. Outlast var også klamt. Jamen, altså, Lea der bliver skræmt af Fortnite. Jeg har fucking skrevet af Repo. Gud, hvordan tror I? Kan jeg blive ved? Nej, fordi så får jeg, så græder jeg. Altså, så bange græder jeg. Nej, Outlast vil være godt til dig, tror jeg. Det tror jeg ikke. Jeg vil sætte mig over, altså hvis jeg begynder at græde, fordi jeg bliver bange. Repo er skræmmende. Præcis. Jeg er i chok. Jeg er virkelig. Der synes også var min kæmpe skræm. Ja, vi spiller Farming Simulator. Det er helt noget. Jeg sidder på en travler. Og så kan vi derud af. Shit, man. Travler. Lige præcis. Skal jeg fandme se den stream? Jeg vil bare lige godt komme med mig i dag. Jeg skal op klokken 5. Og jeg har ikke fået nok søvn i nat. Så det var faktisk meningen, at jeg rigtig gerne vil have lidt mere. Sport. Sutten, Anton. Sutten. Klokken 21:30. Ja, det betyder, at hvis jeg går nu, så kan jeg få 7 timer. Det er lige under det anbefalede. Og altså, det er anbefalet at sove. Det preacher jeg til guard. Sovestream. Vi kan godt være her, når du vågner. Jeg vågner klokken 5, så vi græder. Nej, jeg er bare stadig rød i hovedet. 7. For kun 6. 6-7. Nej. Jeg sover ikke engang her. Jeg sover i den anden side. Jeg fandme ikke vågne klokken 5. Det håber jeg heller ikke. Bro, ikke glem dagene, hvor jeg streamede til klokken 4 på hverdagen, hvor vi skulle til skole. Nu er det lige dig. Ja, men der er forskel på at skulle i skole og skulle arbejde i 10 timer på fucking Mac'en.
på fucking Mac'en. Jeg når at falde sammen. Ja, det kan godt være, Anton. Da jeg startede med at så det stream, og jeg arbejdede fuldtid på Mac'en, der fik jeg heller ikke nok søvn. Men det er en anden tid. Jamen ged, det smager jo godt. Der var den anden tid, jeg har levet med 1 til 2 timers søvn, da jeg arbejdede fuldtid der, men jeg blev også helt skør i hovedet. Altså jeg skulle stå foran gæster. Dårligt. Jeg skal stå foran gæster i morgen. Og sådan, altså jeg kunne ikke engang sige et navn, altså et nummer højt, uden jeg fucker det op. Jeg er blevet for gammel. Du har altid været skør i hovedet. Ja, det var derfor Frederik han faldt for mig. Fuck, jeg går skævt. Op for helvede. Hvilken Mac'en? Jeg skal køre ind i morgen og lave en fucked order. Det er godt vi ikke har DT i, men banegården. Du våger, Jessen. Også fordi jeg ved ikke hvordan du ser ud. To fra mit studie kom også forbi i dag, og de havde det dårligt. 200 nuggets, det gør du bare. Igen, du køber bare 200 nuggets igen. Shit, sorry, der var lige et blæsvejr. Hadenar skal fandme ikke ind til bangeren. Det var jo lidt Mac'en stream. Jeg kan jo ikke streame, når jeg er på arbejde. Det kan man jo ikke. Det kan man jo ikke. Reagerer du, hvis jeg råber? Hvorhenne? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har reageret på, hvis en råber lige baby. Man kan, hvad man vil. True. Det kan man. Men jeg har ikke lyst til at streame. Men du må godt prøve, givet. Hvis jeg råber ah, så vil jeg måske kigge lidt sjovt og se, hvad fanden er der råber. Bare et GoPro på hovedet. Ej, der kommer bare til Odense i morgen, så kommer jeg lige til Mac'en. Jamen, hvis du alligevel tager toget derover, så kommer du forbi. Andet hvis du streamer i DK. Hvor fuck ser du det? Sidst jeg var der i Bimmeren, og der nakkede politiet bil, det er også uheldigt. Den er ikke god. Den er ikke god. Tjekkede bare de andre kanaler. Hvorfor kommer du ind til Odense i morgen? Hvorfor fanden kommer du til Odense i morgen? Det er faktisk et chok. Hvorfor fanden kommer du til Odense i morgen? Lav bare lige et stop forbi. Jeg vil så bare kigge forbi. Det er ikke det, sang gør. Hvorfor det? Hvorfor det? Skal noget der? Okay. Kun super penge kan de have flere subs. Hvad var det du kaldte mig? Altså kvindelig streamer, det er skørt. Jeg er i chok lige nu. Jeg ved det ikke. Hvorfor? Kan man ikke se... Kan man ikke se sådan subs? Nu vil jeg se, om jeg kan lave de penge tilbage, jeg har givet til dig. God stream og god tur på Mac'en. Og alt det der. Tak, Snowy. Fucking tak for alle de subs, du har givet i dag. Er du helt fucking crazy Daisy? Jesus, tak Snowy. Virkelig tak. Hvis du kommer forbi Mac'en, sig lige, jeg skal snakke med Lea. Please. Crazy, nej. Jeg havde en MG leasing sidste år. Biler. Jeg fatter ikke biler. Alright. Ja. Snowy, jeg vil godt møde dig jo. O7. Bye bye.
Papajs, min stemme er også helt kvæstet. Jeg råbte også lidt meget til det i går. Jeg fatter ikke biler. Det er faktisk sådan, jeg føler det sådan lidt, nogle gange er det sådan lidt, nå, hej. F eller G? Jeg ved ikke, hvad I mener. Jeg ved faktisk ikke, hvad der foregår. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Er du i chok stadig? Men jeg er lidt gone. Jeg er lidt træt. Min kontaktlinse sidder lidt fuck. Fordi jeg har grædt. Og jeg er bare lidt i chok. Virkelig. Jeg er reelt i chok. Egentlig. Fordi jeg føler, at jeg fatter ikke lige, hvorfor det skulle være mig. Egentlig. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg lidt i chok. Det er hård cash. Ah? Ja, hvad for en fisk? Jeg elsker, at I snakker om biler. Jeg har bare biler. Min bil gik igennem syg i dag. Poloen. Sorry. Passaten. Ja. Hvorfor? Så nu er den død. Den er dead. Rip bilen, mand. Ej, jeg skal bare have en ny forlygte. Mercedes, jamen så har du også bare solgt et eller andet, der ikke er helt lovligt. Lobo. Nej. Det kan være, at jeg skal begynde at blive booby streamer. Eller sjov. Skud til, når piger har 2 flotte personligheder. True. Tyske biler er ikke så dyre. Det er rigtigt. Det er bare i Danmark, der bliver vi bare fucking rent. Behøver du ikke engang. Nej. Jeg kan bare sidde og fucking græde. Altså. Den er fucking cute. Gutter, hvem vil I over til? Hvad? It's bedtime. Og I kan godt være ikke sådan, nej, det er ikke sent. Ikke nu, mand. Vi snakker lige biler. I er vel... Jeg kan også bare sige, I finder selv et sted, så bliver I bare i chatten og snakker biler. I er welcome. I er velkommen til at bare sidde i chatten og snakke biler. Jeg følger ikke med. Jeg er fan, hvis I bare sidder i chatten og snakker om biler. Hvad skal rated så? Det ved jeg ikke. Who the fuck is that? Bare gå offline. Så hænger vi bare i chatten her. Lige præcis. Så bliver I ikke sendt et eller andet sted, I slet ikke vil være. Så skal man jo
sådan aftale, sådan siger, okay, vi går tilbage i chatten for at skrive. Ellers så har jeg en Discord, gutterne. I kan altid join min Discord. Der er I også velkommen til at skrive mig lidt lort. Ja. Og der er en Discord. Ja. Hvad så, Toby? Ja, det er jo lige det. Der er kommet et nyt Premium Babes rum. Her for nylig. Nu gør du mig stress. Jeg får over højtaleren. Jeg ved faktisk ikke. Ja, han skulle... Nej, det ved jeg faktisk ikke. Premium Babes. Det er jo mig. Det er det jo. Det er det. Hvor fuck? Kalder du kun en del af min Discord Premium? Det kan jeg ikke se. Nej, ja, sådan det er for VIPs og opad. Ja. Crazy fast. Og så er jeg i min Discord nu. Sidder du og spiller GTA? Det er den på. Nej. Fuck, hvad toxic. Hvorfor joiner du et rum? Hvorfor joiner du bollerummet? Ja, bollerummet. Mega tech freak, hvad siger han til? Ja, hvad siger vi tak for? Har du fået så op? Det du kan godt se premium babes. Ja. Helt holdet. Dem der er tilbage. Hvorfor står der mælk egentlig? Nå, det er bare en Discord-server, jeg er en del af. Mælk er crazy. Mælk er sindssygt crazy, mand. Jeg har ikke mælk i mit køleskab. Det er svært. Hvorfor skal det gøre sådan ting, når du sidder og snakker om at være boobie-streamer, mand? Det er crazy. Ej, jeg hælder bare mælk ud over mig selv, chat. Mælkestreamer. En mælkestreamer. Nej, for jeg kan ikke lide at drikke mælk. Ice bucket challenge med mælk. Hvad vil du så lave med mælk? Nej! Jeg putter det på min havrefras. Nu får de også straffespark. Rigtig godt. Havrefras. Ja. Jeg spiser havrefras. Jeg har sgu da ikke mælk af andre tidspunkter. Jeg er den eneste i lejligheden, der spiser, der bruger mælk. Spiser mælk. Spiser mælk. Jeg drikker, ingen af os drikker mælk. Men var det nu med skov? Var det noget med, han ikke... Var det ikke noget med skov, han slet ikke spiser ost, eller hvordan fanden var det? Ja, var det ikke han spiser ikke ost. Så når vi får pizza hjemme, så er det uden ost. Det er altså også... Det er så wild. Og jeg kan ikke lide hakkekød, så vi får egentlig kun kylling. Og så har jeg lavet noget chorizo pasta og sådan noget. Ja, så får vi pizza. Undskyld mig. Pizza uden ost. Ja. Men Mika den hopper på. Det lød som sådan noget, jeg troede det var nuden. Jeg blev lidt forvirret. Ja, Hvorfor er du mere rød end tomat i ansigtet end var? Det er outrageous. Fordi jeg er grædt. Jeg er en kvinde. Det går. Det er ikke en undskyld. Vi har jo alle sammen et spørgsmål til kalden, om de der håndjern bliver de mest brugt derhjemme, eller på arbejdet? Lovo. Uha. Det er sgu et godt spørgsmål, det. Altså, nu som jeg skrev tidligere, så spiller jeg jo mest 5 mod 1, jo. Men, ja, okay, nej. det bliver brugt derhjemme. Jeg har jo faktisk 2 sæt håndjern på arbejdet, ikke? Det er fordi, jeg er sådan tygt over, at jeg anholder mange banditter, så... Ja. Ej, hvad for en fisk? God nok, dog. Den er sgu god nok, dog. En bombe sprang Jeg arbejde. vil sætte... Okay. Jeg vil sætte mig til Real Madrid, og så vil jeg gå in the bed. Så jeg godt med dig. Det er outrageous. That's alright. Gutterne, jeg tænker, I får lov til at sidde i chatten. Er du gal, mand? Hvad så, hvis du var en mods?
Så godt. Altså, Jessen. Så godt. I lige måde at kalde. Fuck mine øjne. Nej. Mega. Tak for 500 bits. I har været fucking crazy i dag. Sorry for grad. Så for grad. Men det var sgu ikke lige det, jeg tænkte, da jeg gik live i dag. Jeg tænkte, om jeg streamer 2-3 timer. Super, kan gå tidligt i seng. I fucking skøre. Og jeg elsker jer. Alle fucking sammen. Det kan være, at nogen tænker, ew, lære med dem, ew. De gør det godt. Så godt gå et sted. Nej, Lobo, ikke tage hans emote. Tak, Grålsted. I skal ikke det der, at jeg spiser mælk, det er nemmere at drikke det. Nej. Nej. Så godt. I lige måde. I må som så godt. I får sgu selv lov til at... Nej! Lobo! Fucking tak for i dag. Jeg tænker, jeg faktisk skriver ud på Discorden, hvornår jeg laver de forskellige streams, for nu skal jeg kraftigt finde ud af, hvornår skal jeg lave alle mulige streams. Så det håber jeg sgu, I er klar på. Jeg håber, I er klar på, at der ikke er Fortnite i en uge, efter der lige kommer nyt. Sæson. Det er et fucking dårligt tidspunkt. Men, gutterne, I har været en fucking fornøjelse. Spundermand, det er dig. Verdens bedste modder. I har været en fucking fornøjelse i dag. Kæmpe fucking love. Vi ses. Måske i morgen, eller så ses vi på mandag. Bye bye, gutterne.